men det er ikke sådan en almindelig drivhus. Det er mere en pavillon. Det er sådan en slags lysthus. Hvor sødt. Ja, ikke? Men Jan synes jo, det skulle være i baghaven. Jeg vil altså gerne have det i forhaven. Det kan jeg da godt forstå. Og så gik vi rundt, og så satte vi sådan nogle pinde i jorden. Og så gav han sig til sidst. Ja, det skal han også. Han er så sød. Han kan mærke, når der virkelig er noget, jeg brænder for. Gud, allerede hjemme. Klarer du den? Selvfølgelig. Tak for i dag, sød. Selv tak. Jan bliver vild med den. Nu kan jeg jo ikke bytte selv. Smart. Hils Henrik. Husk frokost på onsdag. Ja. Og hvor skal vi så hen? Det er lige her. Du skal bare lige rundt. Det bliver 175. Behold bare resten. Ja, tak. Tak for det, Jørgensen. Vi vil passe lige på med at ikke at træde på dem der. Jeg har slet ikke været der i dag. Nej, men pas på alligevel. Hej. Ved du hvad, skat? Skal vi ikke droppe det der med Maldiverne og så bare blive hjemme og nyde vores lille lysthus? Prøv en gang at se. Er det ikke lækkert? Se, skat. Og en gave til dig. Forresten, så har jeg også noget andet, jeg gerne vil have, du skal se. Du skal lukke øjnene. Skal jeg lukke øjnene? Ja, du skal lukke øjnene. Og når du åbner dem igen, så skal du sige lige, hvad du mener. Ikke alt det sædvanlige. Så. Ja. Lige hvad der falder dig ind. Ikke noget udenoms. Jeg har et forhold til min souschef. Jeg kan mærke, at vi er gået i stå, så bliver vi nødt til at tale om det. Jeg kan også mærke på dig, at Er du... det Eva? Hvor længe? Nogle måneder. Jeg længe ville fortælle dig det, så men... Det er ikke for at gøre dig ondt, det er det virkelig ikke. Så skilles. Jeg spurgte dig, om vi skal skilles. Hej. Godt at se dig. De venter på dig derinde. Så. Hvor var det godt, du kunne komme. Ja, der står en kop til dig der. Du har lavet lidt kaffe til os, ikke, skat? Jo da. Sara drikker ikke kaffe. Nej, det ved jeg da godt. Ja, værsgo, sidde ned. Ja, nu skal du se her. Hvis jeg må sige til dig, Sara, både som din gode ven og som advokat, så er det min vurdering, at det er et utroligt rimeligt tilbud, som Jan er kommet med. Det er en dejlig lejlighed. Hvorfor skal vi være her? Og ikke på dit kontor? Henrik var hjemme i dag, og så synes jeg, det her var hyggeligere. Ja, og så er du velkommen til at tage alt det med hjemmefra, som du vil. Ja, lige bestemt. Nu skal du se, det er et rigtig godt udgangspunkt. Jeg tror, at jeg selv finder ud af, hvad jeg skal have med. Og jeg har ikke brug for nogen tilbud. Hvad vil du så? Jeg tror bare, jeg vil have det, jeg skal have. Huset, det er vel også lidt værd, ikke? Så jeg er sikker på, at vi nok skal finde en løsning på de problemer, der er.
Så Jamen, alt det finder han sikkert ud af. Det plejer han. Går du allerede? Ja, jeg tror selv, at jeg finder ud af noget. Jamen så... Så, Du er altså... hvis du kommer i knibe, så må du love at vende tilbage. Ja, men det gør jeg ikke. Jeg finder selv ud. Men hvad med en lejlighed? Jeg har en lækker en her til 15.000. Men der er ikke have. Nej. Jamen, så dur det ikke, for jeg skal meget gerne have en have. Hvad har de ellers? Jo, vi har faktisk lige fået en ny sag ind her til 23 måneder. Som er det så uden havemand. Det var måske noget. Hvad er det der? Nej, det er bare en lille sag ude i Valby. Det er altså ingenting. Hvad koster ingenting? Den koster 9.000 om måneden plus de sædvanlige 3 måneders depositum. Er det møbleret? Ja, det mener jeg. Det. Men altså, det tror jeg ikke er noget for dem. Nej. 75.000? Ja, eller vi kan sagtens sige 100.000, hvis det er. Er det et almindeligt forbrugslån? Nej, det er til noget depositum, og så lidt at leve for, indtil bodelingen går i orden. Altså et forbrugslån? Hvornår sker det? Altså bodelingen der? Det kan ikke vare længe. Nej. Og hvad forventer du, der kommer ud af det? Sådan rent økonomisk. Der er der jo huset. Det er klart. Altså normalt skal vi jo have en sikkerhed. Men jeg tror måske godt, vi kan tilbyde dig 30.000. Skal jeg skrive under nogle steder? Så er der også den stol der, og min datter har nogle ting ovenpå. Okay. Må jeg lige se den sæd her? Det er virkelig alt, hvad du vil have med. Jeg har jo sagt, du må tage det, hvad du vil. Men det har jeg også gjort. Og Malle har også styr på sine ting. Har du dine ting klar, for vi er færdige her? Har I snakket om det? Om hvad? Hvad har vi snakket om? Må jeg tror altså, hellere jeg vil lade mine ting være her. Vi har jo ikke rigtig fået snakket om det. Jeg skal alligevel snart finde mit eget. Det er Malle. Hej. Hvad med Marianne K? Kan du ikke træne med hende? Nå. Kan vi ikke lige ringes ved senere? Hej. Det var bare Charlotte. Der er turnering i weekenden. Lige et øjeblik. Jamen, var der ikke mere på første sal? Ikke i den omgang. Ja, så har vi jo ikke behøvet den store vogn. Nej. Hvad så med hende? Skal hun også bo her? Eva? Nej. Hvorfor skulle hun dog det? Det ved jeg ikke. Jeg har jo stadig værelse hos dig. Ja. Skal vi køre? Jamen, Malle, hun bliver jo her. Så jeg tror bare, jeg klarer mig selv. Mor! Far har ringet efter en taxa. Malle, jeg skal ikke have nogen taxa. Mor, lad nu være. Nej, Malle, det er fint. Så tager jeg med dig. Nej, Malle, det er okay. Du har også din tennis. Hvad, vi kører bare efter dig, ikke? Nå, men jeg kører ikke. Eller jo, altså, jeg mener, jeg vil bare gerne køre med jer, hvis jeg kan det. Kan jeg det? Det var Valby, ikke? Jo, Og du kender vejen. ikke helt. Men det er Lykkevej 47 2500 Valby. Vi er vist ude i noget, der hedder Virslev.
Jeg skal lige... Ups. Skulle du virkelig ikke have flere møbler med? Nej, huset er møbleret. Hvad om 2 minutter? Ikke 3, 2 minutter. Ja, ja. Hvor vil du have den her? Den skal bare ind i et af værelserne. Og hvad med den anden? Hvad, skal de stå samlet, eller? Nej, det er til min datter. Okay. Hun er anden mand. Nej. Hvem? Jeg henter ved at flytte ind i nummer 47. Nå. Og det kan man da se. Ja, selvfølgelig. For ellers har han jo været med, når vi flytter. Sæt jer. Du ser jo ingenting. Det behøver han jo heller ikke. Du ser jo alt. Så. La Spania. Igen. Der er simpelthen så meget lidenskab i det spanske køkken. Det er ligesom i musikken. Det tager du simpelthen elskade af, Lillebo. Nej. Hvis vi var flyttet til Spanien, så havde vi nu siddet ude på terrassen med Shaya og Tapas i stedet for det her. Har vi det ikke meget godt, som vi har det? Spørger du mig? Det dur da ikke. Hallo? Hej, Mali. Jamen, det går fint. Det er et rigtig fint hus, jeg har fået. Og der er et fint værelse til dig. Nej, der er ikke... Altså, jeg vil ikke sige, at der er mange møbler, men de er jo helt i orden. Skat, det skal du ikke være. Gik det godt til tennis? Det er godt. Der er også mange tennisbaner herude, tror jeg. Nej, men det forstår jeg godt, lille skat. Men det var dejligt, at du ringede. Ja, vi gør. Og det glæder jeg mig til. Godnat, skat. Nå, jeg så nok, vi har fået en ny indflytter. Jeg har lejet det. Holger Egeskjold. Sara Blok Andersen. Blok Andersen? Nej, bare Andersen. Det ser ud til at være et rigtig hyggeligt kvarter. Ja, hvis det ikke havde været for deres nabo. Ja, det er noget forfærdeligt at stå og sige, men de kan jo selv se, hvordan det ser ud, ikke? Jo, det er ikke så pænt. Nej vel?
Men nu er der også enighed om, at nu må det høre op. Ja. Ja, jeg har lige været ude og indsamle de sidste underskrifter. Nu gider vi ikke spørge ham pænt mere. Og de kan sagtens nå at være med. De er jo trods alt nabo. Altså, jeg er jo lige flyttet ind, så jeg ved ikke rigtigt. Det er helt fint. Vi har rigtig mange her. Okay. Hold da op. Ja, der er familien altid boet, og nu er det den eneste, der er tilbage, så nu skal jeg ligesom føre slægten videre. Men det passer også godt med mit arbejde at blive boende. Hvad er det for et arbejde? Jeg er i kommunikationsbranchen. Reklamer og sådan noget? Nej, jeg kører rundt og monterer for til Danmark, så... Men de må jo sige til, hvis jeg skal hjælpe med noget. Men så har de måske en sikring og så sådan en lille skruetrækker. Jeg kunne låne. Jo, men jo ikke på mig. Nå, nej. Så får de 2 af dem, og pas nu på, at de ikke kommer galt af sted, ikke? Og de kan stadig nå at fortryde. Jo, men altså, man skal jo have strøm, ikke? Hvad? Ja. Det er det her, ikke? Undertegnet beboer anmoder kommunen om medvirken til, at nedstående forhold bliver bragt endelig i orden. Og det er bortskaffelse af byggematerialer og affald på fortovet derude, og øjeblikkeligt ophør med unødig støjfrembringelse på ejendommen. Og det er vel meget rimeligt forlangt. Ja. Skal jeg skrive under nogle steder? Ja. Her. Skriv deres navn i feltet her. Så. Yes! Hvad er du så vant til at bruge? Navision, C5 eller Admiral? Det fremgår ikke lige af dit CV. Navision? Ja, Navision eller Admiral, det er jo det, de fleste bruger. Nå ja, men der er jeg jo nok ikke helt opdateret. Hedder det ikke det? Jo. Ja? Ja. Jeg kommer med et øjeblik. Ja. Hvor var det, vi kom fra? Er jeg nok ikke helt opdateret med det der Navision. Nå ja. Men man er jo aldrig for gammel til at lære. Diplomet ligger nederst. Ja. Ja. Men det er jo altså fra 1974. Så det er altså... Det er virkelig svært. Selvom vi naturligvis gerne vil have hjælp. Tak for det. Jamen, det var da så lidt. 459,75. Lad os bare sige 1000. Ja. Du kommer til at prøve en gang til. Den har afvist. Prøv igen. Den bliver ved med at afvise. Ja, det gør den. Altså, jeg tror, der er noget galt med den maskine. Den har virket lige før. Jeg åbner herovre i kasse 2. Vil det være så nøjes lige med de her 3 ting? Med de 3 ting, ja. Okay. Blokboligcenter, kan jeg hjælpe med noget? Det er Sara. Må jeg tale med Jan? Ja, lige et øjeblik. Hej, Sara. Hvornår får jeg mine penge? Hvad for nogle penge? Dem fra huset. Sara, der bliver ingen penge. Du ved godt, det er firmaet, der ejer huset. Vi forstår jo også på, at du gerne vil klare dig selv. Men altså, hvis du har brug for penge her nu, Sara, så... Du er en lort. Hvad? Du er en stor lort. Du er, Jan. Sara. Sara. Hallo. Ja. Din ringklokke virker ikke. Nå. Jamen, vi bor bare
lige herovre, så vil vi bare, altså... Min mand og jeg, Bro, hun er hjemme. Kom bare ind. Dag. Dag. Jamen, vi vil bare sige velkommen her til Lykkevej med den lille gave. Nej, det er alt for meget. Jamen, det er bare symbolsk, men brødet er frisk og økologisk. Ja. Giv en så den der. Nå ja. Ja, det er bare invitation til vores vejfest herude. Ja, vi tager selv mad med, så det koster kun 50 kroner. Holger og jeg står for udsmykningen. Holger, det er ham, der bor lige derovre. Ham der med alle lamperne. Egeskjold. Ja, det er et farligt fint navn. Ej, det havde jeg helt glemt. Susanne. Sara. Det er bare sus. Bo Vestergaard. Sara Andersen. Ja. Men jeg kan ikke sådan rigtig byde på noget. Jeg har kun en kop te. Vi skal heller ikke ulejlige mere. Jamen, det er jo godt at have en kop te. Vi drikker meget te derhjemme. Ej, tak, jeg er på kur. Jamen, det er du ikke, vel? Nej, tak. Jeg er sygehjælper, Bo kørelærer. Det er spændende. Ja, hvis ikke det var for alle de umulige elever. Du har måske hørt om ordningen. Ordningen? Ja, naboovervågningen. Det er Bos initiativ. Vi holder sådan øje med hinandens hus og sådan noget, hvis vi er på ferie, eller hvis man ikke er hjemme. Og der har simpelthen ikke været et eneste indbrud, siden vi begyndte. Og det har der tit været før? Nej. Nej, men altså, tiderne ændrer sig, så må man jo ligesom følge med, ikke? Har du den med? Ja. Ja, du kan sætte den på din dør. Hvis du altså vil være med i ordningen. Alle er med. Gælder det så også ham? Derinde ved siden af? Ja, lige præcis. Han er uden for ordningen. Jamen, det er også den eneste. Ja, det er lidt specielt med ham. Han passer meget sig selv, og det synes jeg... Ja, derfor kan han vel godt rydde op. Han har det jo ikke så godt, Susan. Manden er ked af det. Ja, det har han været i 5 år, men livet skal jo ligesom gå videre, ikke? Sådan er det måske ikke der, hvor han kommer fra. Nej, hvor kommer han fra? Ved jeg ikke, Køge, tror jeg. Altså, har du hørt, når han sådan laver lyde om aftenen? Altså, det er ligesom sådan en skærende, det lyder ligesom en sav. En guitar. Jeg tror, han har været musiker eller sådan noget. Er det i hvert fald ikke, hvad jeg forstår ved en guitar? Nej, men sådan noget var der altså i aftesten. Jamen, det er der bare hele tiden, men nu bliver der altså også sat en stopper for det. Alle har skrevet under. Ja, næsten. Hvad mener du med det? Ja, altså, jeg går ind for frie meningstilkendegivelser som et fundament for demokratiet, ikke? Og derfor... Jamen altså, det gør vi da alle sammen. Det er jo ligesom derfor, vi har skrevet under, ikke, lille Bo? Jo, men altså... Men derfor mener jeg bare, at i det her tilfælde, så er der faktisk en bedre løsning, ikke? Det gode eksempel, ikke? Altså, det med at holde orden i og uden for eget hus. Jamen, jeg synes også, at man skal være lidt forsigtig med at dømme andre, altså. Altså... Og? Ja, og derfor har jeg for eksempel ikke skrevet under. Så... At tale om nu, det er fladmopsystemerne, og den her, den kender I jo godt. I hvert fald strukturen i det, det er bomuld, og I ved, at bomuld, der er der behov for en del vand, der er behov for, at der er rengøringsmiddel og dermed tensider til at gribe fat i snavset. Det nye i branchen, det er mikrofibersystemet, og mikrofibersystemet, det er tråde, der er lavet af polyester-polyamid. De griber simpelthen fat i snavset og flår det af frem for at lægge det på. Nej, det gør ikke noget. Sara, den er alt for høj til dig. Sara, prøv at skrue den lidt ned. Alt for høj til dig. Ikke helt så meget. Hvad skal du så leve af?
Det er jo ved at finde ud af, far. Ellers så må jeg bare køre taxa, ligesom du gjorde. Tror du ikke, jeg kan finde ud af det? Ja, han må da bare betale ordentligt for de narestreger, han har fundet på. Ja. Ved du hvad, min pige? Han kommer sgu tilbage. Ja? Det gør de altid. Men derfor skal han fandme betale alligevel. Ja. Nu skal han så. Flere underskrifter? Nej, det her er bare et brev, der er gået forkert. Altså, det er der nummer 49. Robert Hansson, Lykkevej, 49. Det med underskrifterne, det var en fejl. En fejl? Ja. Men så vil jeg bare sige tak. Tak. Tak fordi du er fuldstændig ligesom alle de andre. Så ved jeg det. Jeg synes altså heller ikke, at det er særlig pænt med de der bunker ude på fortovet. Det hensyn synes jeg, de skylder os andre. Jeg tror ikke, jeg skylder dig noget. Du er blevet skilt, ikke? Jo. Eller, jeg er ikke helt skilt endnu. Om separeret? Ja, og så er der lige nogle papirer, der skal... Ja, og så har han skåret alle møblerne. Det var ikke så vigtigt. Ej, er det strengt, hvis jeg spørger, hvorfor I bliver skilt? Det var jo bare det sædvanlige. Typisk. Altså, Bo og mig, vi havde det fedt sammen en gang. Altså, vi rejste meget. Tog ud og så, hvordan folk boede andre steder. Vi var nysgerrige. Også i sengen. Altså, selvfølgelig, man havde sine grænser, ikke? Men altså, man var åben, ikke? Men ikke nu. Så for et par år siden, så meldte vi os til sådan en terapikursus, hvor man skulle lære at finde sig selv og hinanden og sådan noget. Det var sådan noget med kæleøvelser og sådan noget, men det hjalp ikke en skid. Nå, men who cares? Skål. Skål, og tak for invitationen. Spansk. Var det stort, jeres hus i Hellerup? Nej, det var ikke så galt. Ej, vores er heller ikke så stort. Til gengæld har vi en høj kælder. Jamen, så var jeg sikkert også dyre. Ja, sikkert. Sikkert nogle fine huse. Ja, det Bo, der leger med sine elever. Ja, her sover vi så, og hvad man nu ellers gør. Hvad, havde I så mange gæster til middag og sådan noget? Det var mest forretningsforbindelser. Så havde du hjælp. Ja, det kom så an på, hvor mange vi var, og hvor fint det skulle være. Vi kører meget af det spanske for tiden. Aha. Ja, her bor så Tim. Jeg gider ikke rydde op for ham mere, men så gør jeg det alligevel sådan en gang med 3. måned. Man kan jo ikke lade være, vel? Hvis du havde børn, så ville du vide, hvordan det er. Hvad, skal vi prøve at gå med til det der salsa? Salsa? Ja, de er ikke helt unge alle sammen. Ham Holger derovre, han går til det. Ja, jeg siger dig, han kan danse. Ej, altså... Du skulle have set ham til vejfesten sidste år, det var... Jeg tror ikke, at det rigtig er noget for mig. Nej, men jeg forstår godt, hvad du mener, men altså... Du har jo alligevel stil, ikke? Jeg tror i hvert fald, jeg vil springe ud, hvis jeg var dig. Men du er altså også meget yngre. Ja, bliver man jo ikke ved med. Hvorfor tror du ikke, at jeg har børn? Gud, det ved jeg egentlig ikke. Jamen, det var bare, vi har ikke snakket om det, så... Gud nej, hende har jeg da aldrig set. Eller jo, nu har jeg. Hun har også så travlt med sit eget. Hun kommer i morgen, og jeg har lige fået hendes værelse klar. Gud, hun er jo smuk. Timmer? Hvad er hun travlt med? Ja, det er mest tennis. Ja, selvfølgelig. Hvad er der? Han skal lige se vores nabos datter. Vis ham det lige. Ja, du se det. Hey. Hvad er der med hende? Hun ser da fin ud. Det var det. Vi har lige fået den. Hvis du klipper dem lidt længere hen, så er du sikker på, at mit træ går ud? Det her, det tror jeg bestemt ikke ødelægger noget. Og det må man vist godt, når grenene hænger ind over ens have. Man kan overhovedet ikke komme til. Jeg kan også rive mit hus ned.
Ja, der er jo mange værelser. Ja, der er jo ikke flere, end der plejer at være. Carlos, kom lige. Tag lige over her. Jamen, jeg er jo ikke færdig. Nej, men vi skal være færdige inden kl. 13. De kan tage receptionen og montrene i lobbyen. Sara, er det virkelig nødvendigt lige nu? Det går virkelig. Hvad i alverden laver de inde i restauranten? De skal bare udføre det arbejde, der bliver dem anvist. Så plejer vi jo ikke at stå her udenfor og holde pause. Jeg er faktisk fri nu. Så skal de ikke stå og hænge her, ellers kan vi jo ikke have dem her. Skal du have et lift hjem? Nej, det tror jeg ikke, jeg skal. Det er gratis. Det må du selv om. Tak. Selen på. Tak for turen. Jeg vil godt prøve at sidde i den. Du er lige stået ud. Ja, men på din plads. Det var lige godt sandt. Det var virkelig sjovt. Hvor længe har du haft din taxa? Jeg kører for en vognmand. Jeg satser på at starte for mig selv. Men det koster så. Man sidder i hvert fald godt i den. Jeg har tænkt mig at tage et taxakørekort. Nå? Det kan jo ikke være så svært. Nej. Hvorfor? Ja, hvorfor ikke? Ja, hej Mali, det er mor. Hej, mor. Er du på vej? Må jeg prøve at ringe til dig? Mor, du bliver altså nødt til at lave dit mobilsvar om. Det henviser stadig til vores nummer. Jamen, jeg ved det godt, skat. Jeg hader den mobil. Men er du på vej? Altså, mor... Ja? Charlotte har spurgt, om jeg vil med ned i deres hus i Provence. Okay, det lyder da dejligt. Det må du fortælle mig noget om, når du kommer. Nu er dit værelse blevet klar, og det er så hyggeligt. Men det er bare fordi, vi skulle mødes i aften. Men jeg lover at komme, inden jeg tager afsted. Mor, jeg bliver nødt til at løbe nu. Okay, skat. Vi ses. Hej, mor. Jamen, hun siger, hun har en forsikring. Nå, men så går det nok. Hun går jo ikke med vilje, vel? Nej, det ved jeg da godt. Det var alligevel ikke lige, hvad man havde forventet sig, vel? Hun har det nok ikke fornemt. Nej, hun er ret alene. Hun har fået kontakt med Robert. Hvad har hun? Jeg har altså snakket med ham ude på vejen. Hvorfor har du ikke fortalt det? Ja, det var jeg da fuldstændig sikker på, at du vidste. Sådan du gør. Sætter tempo lidt ned, så følg bare med. 1, 2, 3. Og 1, 2, 3. Det er godt, det der.
Hej. Hej. Det kan du godt finde ud af. Hvad skal du også prøve? Ej, Sara danser ikke. Nej, men jeg vil virkelig gerne lære det der. Ej, er det rigtigt? Gud, hvor fint. Men så kom. Ikke, det er bare sådan noget grundtræning, ikke? Ja. Grundtræning, så du kig ned og følg mine fødder, ikke? Venstre fod, døb, frem og tilbage. Døb. 1, 2, 3. Døb og tada. Dam, ba, di, da, ba, du, ba. Ja, da. Det kører. Du har jo gået til det, har du ikke? Det har jeg aldrig. Det er første gang. Hvad sker der? Det er mor. Nu vil hun til at gå til salsa. Skal du også? Far, helt ærligt. Hvad med dig? Var det ikke noget for dig? Ej. I går med på onsdag. Ej, Holger, han er altså virkelig god til det. Jeg skal nok have nogle lidt strammere bukser på. Nej, altså helt sorte. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, al lado. 1, 2, 3, 1, 2, 3, oh, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, op. 1, 2, 3, 4, op. Luft armen, drejer. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, igen. 3, 4, 1, 2, 3, 4. En op og en ned. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det er meget godt der. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, op. 3, op. 1, 2, 3, op. Og husk, det er mand, der bestemmer. Altid mand. Ja. Ved du hvad, kunne du tænke dig at prøve at bestemme bare en lille bit smule? Ja. Jeg vil bare sige tak for turen forleden. Værsgo. Du drikker måske ikke vin? Nej, meningen var altså, at det skulle bruges til at hygge sig med lidt god mad, hvis man er et par stykker, der vil sidde og... Eller hvad man vil. Jeg kan se, at du har også et drivhus. Hvad er der var med det? Det er der ikke noget vej med. Det tror jeg ikke. Jeg vil bare spørge dig, om jeg må se lidt på det. Jamen så tak for sluderen. Ja. Er det ikke koldt sådan at stå og vaske sig udenfor? Det er jo sommer. Ja, jamen det er klart. Det generer måske. Nej. Jeg skal ikke sart. Slet ikke. Ved du hvad, hvis du bare prøver Jeg elsker Tour de France. De hylder deres cykelhelte. Så ikke fjernsyn, når vi spiser. Ej, jeg skal altså lige prøve at smage det her. Det er ikke fantastisk? Det er da vist okay. I hvert fald lige så godt, som det vi fik i mandags. Mener du det? Det smager overhovedet ikke, det du spiser. Det gør jeg da. Jeg synes næsten altid, det vi får serveret her i huset, det er prima. Super mucho. Olé. Tim, kom nu. Hvad mener du med næsten? Ingenting.
Jo, hvad mener du? Skal man ikke bare spise? Godt, Tim. Tim! Hvad mener du, spurgte jeg? Ingenting. Jeg kom til at bruge et lille ufarligt ord som næsten. Det er vel ikke forbudt. Er det noget, du har planlagt? Planlagt? Ja. Så når jeg kritiserer min mad, lige inden vi skal spise. Nu stopper du gør. Jeg deltager i dit show på alle fronter. Spansk mig her og spansk mig der. Ja, nu fandme også salsa til maden. Er vi nu begyndt at ryge ind i huset? Jeg skal da ikke tvinge dig til at gå til salsa, hvis du ikke har lyst til det. Tak. Og stopper vi da bare med det. Tak. Godt, så snakker vi ikke mere om det. Men så vil jeg bare lige fortælle dig, hvad jeg er træt af. Jeg er træt af en mand, der bare står i mudder til knæene, og som bare synker længere og længere ned. Tak. Måske derfor, du ikke kan få den op at stå længere. Må ikke du skulle tage og prøve at kigge lidt på dig selv? Kunne det måske tænkes, at det havde noget med dig at gøre? Hva? Nej, det har du aldrig tænkt på, vel? Nej, for så langt rækker dit super-ego nemlig ikke. Skal jeg køre lige ud, eller? Du kører bare lige ud, ja. Ikke så tæt på den der. Sådan der. Fint. Og så kommer der nogle børn derhen, så holder vi lige en. De skal vel over? Ja, det skal nemlig. Sådan. Bare over. Og så i første gear. Så er den i første. Nej, det er den her altså. Er det første Jo, det er første gear. Den er der. Lidt snærtere rundt, sådan der. Ja, det er fint. Så passer vi lige på her. Der er vist masser af plads. Ikke så meget gas, bare stille og roligt. Har den stået der hele tiden? Det tror jeg. Nej, der skete ikke noget. Det gjorde der vist ikke, nej. Ja, så kan jeg også det. Kantstens parkering. Tak for i dag. Ja, velkommen. Hej, mor. Hej. Det er... Kan du kende det? Ja. Til mormors. De har holdt enormt længe. Jeg plukker nogle nye til dig i morgen. Okay. Ja. Jamen altså, du skulle have set det før. Du skulle have set, hvordan det så ud. Har du fået noget at spise? Ja, jeg skal ikke have noget. Vi skal i hvert fald have en kop te. Okay. Hvad er det for en underlig støder? Nå, det er bare min nabo. Er de alle sammen sådan herude? Hvad mener du, skat? Sådan underlige? Nå, han er vel bare i gang med et eller andet derinde. Tak. Jeg er begyndt at tage kørekort. Hvad skal du bruge det til? Jeg tænker mig lige at køre taxa ligesom morfar.
Taxa. Mor. Synes du, jeg er for gammel? Nej. Men alligevel. Ja, nogle gange, så må man altså bare tage nogle chancer. Hvornår skal jeg afsted? I morgen tidlig. Nå, så skal vi skynde os og hygge os, så vi kan komme tidligt i seng, så du kan komme tidligt op. Mor, vi skal være i lufthavnen kl. 8 i morgen tidlig. Det er Amalie. Hej. Jamen, jeg kommer nu, far. Okay. Men det er altså et rigtig fint værelse, jeg har fået. Ja, det er blevet godt. Ha' det godt. Hvordan er du kommet ind? Gennem døren. Du forskrækkede mig. Det var ikke meningen. Hvordan har du det? Jeg har det vist meget godt. Så du min datter? Hun ligner en rigtig datter. Hun flytter snart herud. Hvordan har du det? Jeg laver badeværelse. Nå, så forstår jeg det. Det tror jeg simpelthen ikke. Du er i hvert fald altid velkommen til at låne mit badeværelse. Altså, hvis det er. Skal vi køre en tur? Nu? Hvorfor ikke nu? Hvor skal vi hen? Så er det dig. Mig? Men skal du ikke lære at køre taxa? Men jeg har jo ikke noget kørekort endnu. Man kan ikke bare... Det er automatgear, så du skal kun bruge højre ben, og venstre ben, det lægger du bare op til siden. Det skal du ikke bruge, så der bremser det der. Så slipper du bremsen, og så speeder du op i højre ben. Det kan jo ikke være så svært. Var det ikke sådan, du sagde? Tag det roligt. Slap af. Ja. Tak for turen. Jamen, så er du godt køre med. Hvorfor skal jeg ikke tåle det? Hvad siger han? Vi snakker ikke så meget. Han er meget flink og hjælpsom. Vi gør det slet ikke mere. Hvad? Snakker. Vi roer bare hinanden. Det gør vi ikke engang mere. Det sker ikke en skid. Vil du ikke med ud at rejse? At rejse? Ja, jeg vil ud. Jeg er ved at kvæles. Løb da en tur. Hvor fanden skal jeg løbe hen? Jeg vil skilles. Hører du, hvad jeg siger? Ja, ja. Du må skilles. Ja.
Også vi mangler mere toiletpapir. Ja. Sov du? Det er Susanne. Ej, det må du undskylde. Nu har jeg så sagt det. Hvad har du sagt? Ja, jeg vil skilles. Jeg synes bare lige, du skulle vide det. Nå, ja, vel, ja. Jamen, det var bare det. Så godt. Ja, lige måde. Det kan du sgu sagtens sige. Er der noget galt? Jeg kan bare ikke sove. Du skal ikke have en af dem her, vel? Nej, tak. Er du en kæreste for tiden? Hvorfor det? Kan det være, at du vil snakke lidt om det? Om hvad? Ja, det ved jeg jo ikke, vel? Bare du har det godt. Det er okay. Så længe I ikke skændes. Det gør I ikke ret meget. Hvem? Ja, altså, der er kæresten. Jeg har sgu da ingen kæreste. Prøv lige at høre den her, ikke? Kommunen har behandlet en skrivelse og bla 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 mod herr Robert Hansson. Beboerne opfordres til selv i mindelighed at tilvejebringe en løsning på problemerne mine. Det kommer ikke bag på mig. Har man overhovedet lov til at køre hjem i en taxa med passagerer, uden at de betaler for det? Hvem tænker du på? Sara? Jeg ved ikke, hvad de har kørende. Hvem siger, de er noget kørende? Nej. Hvad koster egentlig en taxa? Ja. Så kan vi jo spare op til en sammen og lave et firma. Der er mig. Ja. Hvorfor ikke? Der er mig. Det er da et makkerpar, som er dømt til succes. Lykkepigen. Hun døde lige pludselig. Det gik fandme så hurtigt. Vi griner os sådan her. Du behøver ikke at snakke om det, hvis ikke du har lyst. Vi købte huset. Derinde. Der skulle vi bo. Hun vil jo gerne have sådan en fint badeværelse.
Hvad skete der? De fjernede hendes ene bryst. Men det havde bredt sig. I morgen er det 5 år siden, og men jeg har det bedre nu. Det er godt. Vi har det jo sjovt. Det har vi. Jeg har det så sjovt. Undskyld. Lige et øjeblik. Hej, mor. Hej, Mally, skat. Velkommen hjem. Tak. Dag, Jan. Nej. Ja, jeg kørte jo lige Mally forbi. Jeg tænker lige, vi se, hvordan du har det. Måske også lige se, hvordan du bor. Vi har taget noget med til kaffe. Ej, hvor er den blevet flot. Hvem er du? Det er Robert. Det er min nabo. Vi får os en kop te. Og Robert, det er Amalie, min datter. Og det er Jan, Malles far. Jeg var ikke klar over, at du havde gæster. Malie er lige kommet hjem fra ferie. Jamen, du behøver altså ikke at gå. Ej, far, du skal lige se mit værelse. Ja, det skal jeg da også. Du skal også lige huske at fortælle din mor om det der scholarship i USA, ikke? Jeg har jo altså ikke fået det endnu, vel? Nå, men hvis jeg skal se det værelse, så må vi hellere gøre det nu, ikke? Hallo. Ved du godt, at din ringklokke, den virker ikke? Og døren, den stod bare åben, så det var ikke fordi, jeg bare ville gå lige ind. Kommer han tit og besøger dig? Men ikke, Svend? Det er første gang, han er her. Hvad er det så, du vil? Jeg vil ikke noget. Eller... Jeg vil bare snakke lidt. Og hvad skulle det hjælpe? Måske. Men det er da altid godt at snakke lidt, ikke? Det bliver dårligt. Okay. Jamen ved du hvad, så løber jeg bare igen. Jeg kan altså godt se, at du mangler et badeværelse. Hey, må jeg lige tage med dig 2 minutter? Ja. Ja, vi havde jo ikke så meget helt sprøjten med underskrifterne. Men det er du vel ikke så ked af? Jeg er bare ked af, at jeg skrev under. Ja, kan jeg regne ud. Det er godt. Men nu kunne du jo så gøre din indflydelse gældende. Ja. Det håber jeg da. Hvis han overhovedet er til at tale med. Og du må endelig sige til, hvis du har brug for nogen som helst form for bistand. Vi er jo lidt i samme båd. Og jeg tror også, at du er lidt bedre vant. Jeg er ikke sikker på, at vi er i samme båd. Okay. Der er også nogen, der er tvunget til at tage de muligheder, der dukker op. Det skal jeg ikke blande mig i. Nej, vel? Men jeg må indrømme, jeg kan ikke lade være med at undre mig over, at du... Sig mig, kan telefonmontøren ikke få nok? Eller har vi gang i en ny underskriftsindsamling? Nej, vi vil bare gerne have det ryddet op på de fortov, så vi andre kan være bekendt og holde vejfest. Skal I bruge mit fortov? Nej, vi skal bare se på det. Ved du, hvad jeg skal se på? Hver eneste aften og nat. Dine åndssvagt lamper, der tænder og slukker og blinker, som om det var Dyrehavsbakken. Min ejendom kan vist godt tåle at blive præsenteret.
Du må hellere høre dig nogle flere spioner. Robert, kom lige. Danmark er der altid fridepligt. Hej. Hej. Du har vel ikke en sofa, jeg kan hælde lidt vin ud over? Han siger, hvis jeg vil skilles, så må jeg jo bare finde ud af det. Det er jo ikke hans problem. Det siger han sgu. Altså, der kommer ikke en skid fra ham. Du kan godt forstå, at jeg er ved at eksplodere, ikke? Nogle gange så gad jeg godt, at der ringede på døren. Og så var det Jan. Og så ville han have mig tilbage. Og alting, det ville blive ligesom før. Det ville bare blive meget, meget, meget nemmere. Tryghed er noget opreklameret fis. Jeg går ind for utryghed. Altså, jeg vil bare sige, at jeg er ingen spion. Men jeg er jo din ven. Tror du ikke på mig? Hvis du synes. Skal vi snart ud og køre igen? Nej, det behøver ikke at være nu. Men hvorfor ikke nu? Okay. Så vil jeg godt have en cykel med. Hvad vil du? Ha' min cykel med. Du skal bruge de der 2 der. Det er de der huller der. Så. Skal du huske, det koster 15 kroner ekstra. Godmorgen. Nu går det ganske godt. De er ved at komme efter det. Tak. Du tager altså til salsa. Ja, det kan jeg se. Hvem skal du så danse med? Ja, det ved jeg ikke. En mand formodentlig. Altså en rigtig en af slagsen. Ja, prøv med det. Din nabo ved ikke, hvad der tjener hende bedst. Jeg siger dig, hun er så langt ude. Det er faktisk kriminelt. Nej, det er ikke Sara. Som ham, idioten. Det skal du få at se. Men ikke nu. Nu skal vi bare have det rart. Det fortjener vi. Hej, mor. Hej, Mali. Hej, skat. Du skal måske gå. Hvorfor tror du det? Hvad, bliver du? Nej, jeg skal på Jazz House med Charlotte. Ej, Jazz House, for det bare lyder hyggeligt. Mor, hvad er det med dig? Jamen, der er da ikke noget, skat. Hvad skulle det være? Har du fået en kæreste? Ej, Mali. Hold op, ser sådan ud. Ja. Hvad skal I så høre? Nå, men det er bare sådan en salsa-band. Det er altså fedt at danse salsa. Ja, det bruger vi meget herude i Valby. Skal
Skal vi snart have noget ad? Jo. Jeg synes altså, du er dejlig. Tak. Du kan bare komme forbi en anden gang. Men jeg tror, vi skal holde en lav profil, altså. Hej, hej. Hvor har du været henne? Til salsa, som jeg plejer. Det plejer da ikke at være så sent. Nej, men vi var nogen, der tog en øl bagefter. Nogen? Ja, nogen. Værsgo. Og det her håndklæde, det er dit. Og så er der vand i hanerne, der er både varmt og koldt. Ja, her er, hvad der skal være. Ja, der er også vand i bruseren. Se her. Ui, nej, hvad er det? Hold op, jeg gør det igen. Undskyld. Ej, hvor er jeg. Det må du undskylde. Det var, ved du hvad, kom lige her. Ja, se, hvis jeg lige får den, så skal jeg nok sørge for, at den bliver tør. Døren er åben. Nå, ved du hvad, jeg kom i tanke om, at jeg også lige kunne tage denne her, når jeg er i gang. Så kan vi spise lidt. Og ikke fordi jeg har noget særligt, men så jeg finder på et eller andet. Må du så have, at jeg skal spise bare røv? Nej, slet ikke. Jeg tog denne her med til dig. Jeg skal i hvert fald ikke have mere. Er du mæt? Ja, tak. Det er godt. Må jeg godt lige se din hånd? Jo, lad nu være. Hvor er det dumt. Du er bange for mig. Du er en stor mand, og du må ikke være bange for mig. Kom her, lad mig se. Ej, det er fantastisk. Tænk, ved du, hvad jeg kan se helt tydeligt? Jeg kan se, at de fingre, de spiller guitar. Der kan man se. Det kommer lige derfra. Prøv at se, du kan følge linjen. Og så, så er der sådan en stor gruppe der. Det er fordi, du bærer på en sorg. Du bærer på en stor sorg, som du ikke kan slippe af med. Det er ikke godt. Nej, det er ikke godt. Men det kan det blive. Nu skal jeg lave kaffe. Tror du ikke, mit tøj er ved at være tørt? Jamen, vi skal da have kaffe. Jeg har jo købt kaffe. Vil du godt holde lidt om mig? Nu skal jeg nok hente dit tøj. Så kan du bare tage dig lidt mere vin imens. Shh. Altså, jeg lukker ikke op. Jeg tror da ikke, det er din datter. Nej, det er garanteret sus. Glem det. Du er så smuk.
du også. Vent lige der. Jeg skal nok ordne det. Du bliver stående. Du bliver stående lige der. Hej, Sara. Hej. Jeg har gæster. Nå. Ja, undskyld. Jeg vil bare høre, om ikke Mali kan bo her et par dage. Jeg er også ved at prøve at købe huset tilbage, så det ikke skal gå ud over dig. Så jeg kan ikke finde ud af, hvad det er, der vil ske. Vil du godt lade være med det der, Jan? Du glemte dit tøj. Hvorfor flygter du altid? Jeg skal ikke trænge mig på. Robert, du trænger dig ikke på. Det der i går, det handlede bare om Mali. Hun skal bo lidt hos mig. Jeg er ikke blind. Hvad? Jeg er ikke blind. Jo, du er. Tænk, det tror jeg faktisk, du er. Jeg vil bare godt have lov til at passe mig selv. Prøv en gang at gå ud og se på dit fortov og se, hvad der kommer ud af det. Havde du regnet med, at vi skulle være kærester? Dig og mig. Du har ret. Hvordan kan jeg være så dum og tro, at du vil have noget at gøre med sådan en gammel kælling som mig? Men det er jo ikke noget med det at gøre. Jeg skal nok lade være i fred, Robert. Jeg skal ikke... Hej. Vi skal ikke ud og køre i dag, vel? Nej. Nej, jeg vil bare... Okay, måske en kop kaffe. Nå, ryge. Ja. Der er ellers truffet store beslutninger derhjemme. Ja. Total personlig frihed. Aha. Ingen jalousi. Ingen begrænsninger i personlig udfoldelse. Jeg føler mig i hvert fald sådan... genfødt, hvis man kan bruge det ord. I dog. Du kan måske mærke min nye energi. Måske ikke lige.
Jeg kan i hvert fald mærke, at jeg skal til at se på mine medmennesker på en helt anden måde. I virkeligheden, der er jeg slet ikke sådan en træmand. Nej. Jeg kan godt være ret charmerende. Ja. Hej, mor. Hej, Mal. Er det din kæreste? Nej. Det er bare min nabo. Altså, det er ham den anden. Ham der, han har lidt problemer derhjemme i øjeblikket. Det har den anden sådan set også. Men det skal du slet ikke tænke på. Hvad fanden er det med de mennesker på den her vej? Det ved jeg ikke, Malle. Er de onde ved dig? Nej, skat, de er da ikke onde ved mig. Må jeg have droppet det der med USA? Hvorfor har du det? Jeg vil hellere være her sammen med dig. Altså, skat, du kan ikke gøre for, at dine forældre ikke kan finde ud af det. Nej, men... Jeg kan godt lide at være her i dit fine hus. Far har det rigtig dårligt. Er han syg? Han savner dig. Han gør, mor. Siger han det? Det kan man da mærke. Tim, kommer du ind til os et øjeblik? Tim! Far, jeg vil godt snakke med dig. Og derfor er vi nødt til at dele som huset. Vi skal jo være alle sammen. Du kan jo ikke undgå at blive involveret i den nye dagsorden. Far sover i kælderen, og jeg sover heroppe i stuen. Og der var også været sådan nogle skemaer, hvor vi fordeler brugen af køkken og bade og vaskekælder og sådan noget. Så må vi bare prøve at få det bedste ud af det. Ja, det er altså ikke mig, der har fundet på det der, Tim. Det skal du bare lige vide. Bare din mor, der lige pludselig har kasseret mig. Men hellere pas på, min dreng. Måske er det dig næste gang. Far vrøvler. Hold kæft, hvor er I langt ude. Den var virkelig under bæltestedet. Selvom Tim er ved at blive voksen, vil der altid føle et kæmpe ansvar over for ham. Det er jo ikke til at vide. Godt, så snakker vi ikke mere om det. Selv hus og lad os dele overskud, så slipper jeg også for at bruge mere tid på dig. Så kan du også dyrke din nabo med alle de der dejlige gratis køretimer. Hun er i hvert fald stil. Jeg kan godt forstå, at du er desperat. Du er jo også ved at blive ældre. Og ved du hvad, skat? Du bliver ældre og ældre for hver dag. Har du noget kørende med min mand? Du ved godt, hvad jeg mener. For helvede, sus, jeg er ved at tage kørekort. Okay. Skal du så med til salsa? Nej, Amalie og jeg har lejet hele Manon og Kilden, og den skal vi se. Jamen, så kører jeg bare med Holger. Tror du, det er klogt? Ja. Det er det klogeste, jeg overhovedet kan komme i tanke om. Hvor du kan gå med tassus. Det er lige meget, du kan bare danse med din partner. Fint. Så fortsætter vi. Ja. Nå, det går rigtig godt nu. Tak for i aften. Hvad, skal vi ikke bare køre, Holger? Jo. Ej, hvor jeg trænger til en drink. En ordentlig en. Skal du ikke køre med din kone? Nej, vi skal skilles.
Jeg synes altså, du er enormt rytmisk. Synes jeg faktisk også, du er. Du har virkelig sat noget i gang, du har. Hvad dog? Jeg har altid drømt om at blive taget i en garage. Ja. Hold da op. Hvad med den drink? Jeg serverer den altså ikke her i bilen. Jeg har også lige noget, jeg skal vise dig. Hvad tror du, det er? Det ligner Roberts taxa. Mhm. Og hvem tror du kører den? Det er da Sara. Tror du, det er lovligt? Jeg tror sgu ikke, de bliver glade for. Hvem? Ja, politiet for eksempel. Eller hans vognmand. Det er nogle gode billeder. Jeg vidste i hvert fald, der var noget. Det er langt ude, det kan du godt se, ikke? Det der, det kan han ryge ind på. Og ved du hvad, så tror jeg sgu ikke, han har råd til at blive boende. Hævnen er sød. Skal du ikke gøre dig det lidt behageligt? Det går ikke, det her. Det forstår jeg ikke. Din private vendetta, det må du altså selv klare. Det er sgu da ikke bare mig. Han passer jo slet ikke her. Vi kan godt flytte vejfesten længere op ad vejen. Jeg synes bare, vi skal droppe den vejfest. Drop den? Det kan vi da ikke, det jo. Jeg synes ikke, der er noget at fejre. Tak for i aften. Der er en, der gerne vil tale med dig. Med mig? Ja, hallo? Hej, Sara. Jeg tænkte på, om vi ikke skulle gå ud og spise i aften. Bare dig og mig. Hvorfor skulle vi det? Fordi jeg gerne vil snakke med dig. Tror du, det er nogen god idé? Jeg har bare lyst til at snakke lidt med dig. Hvad skulle Malle egentlig i aften? Vi skulle til vejfest. Nå, det er vejfest, nej. Sådan en har jeg selvfølgelig også. Ja, ikke mig. Altså, jeg skal ikke til nogen vejfest. Det kan også være ret heavy med sådan nogle vejfester. Det må jeg indrømme. Ligesom julefrokoster. Der er også noget, jeg nemmere indrømme. Selvom det er lidt svært, når man har kvaret sig. Jeg har mistet den kvinde, jeg elsker. Hun holdt sgu ikke længe, hva'?
sidder jeg lige over for hende og kan kun håbe, at hun kan tilgive mig. Jeg tror først, man bliver rigtig voksen, når man indser, at man ikke bare... Det kender jeg godt. Tror du kan tilgive mig? Jeg synes, jeg skal tilgive. Ja. Jeg har været en lort. Det kan da godt. Det er godt. Den her middag, er det noget, du har snakket med Amalie om? Nej, ikke sådan direkte. Men hun ved godt, jeg savner dig. Skal vi betale her? Så går vi til hjem og snakke lidt videre. Ja, kom. Det var det, du ønskede dig, ikke? Jo. Det er flot. Velkommen hjem. Det går ikke, Jan. Der er sket alt for meget. Tak for i aften. Jeg finder selv hjem. Hey, Sara. Må jeg lige bede om lidt opmærksomhed? Prøv lige at se, hvem der kommer der. Helt mutters. Lykkevejs dronning. Hende, der har... Prøv lige at se. Hvad siger vi så? Dyrk lige det der, altså. Hvis ikke det er magi, så ved jeg ikke. Så ved jeg ikke, hvem jeg er, men det ved jeg jo overhovedet ikke. Det ved vi, Holger. Ja. Hvor er Robert? Jeg tror helst, at Robert er fri. Nå. Jamen, det er jeg faktisk skuffet over. Jeg ville have holdt en tale for ham. Jeg vil... Nej, jeg duer ikke til at holde tale. Jeg vil have lært ham at danse salsa. Det er det, han har brug for. Det er nemlig manden, der bestemmer. Hej. Hej. Undskyld, jeg kommer lidt sent. Jamen, hvad laver du her? Ja, men sagde du ikke var Jo, selvfølgelig, men det er jo... Skal vi ikke danse? Jo, vi skal da danse. Kom. Hej, Mali. Hvorfor? Bare hjemme hos sig selv. Nå ja. Vil du ikke bare have et glas rødvin? Nej, skat, det er så sent. Jeg henter lige et glas til dig. Hvor er din mand? Jeg har ikke nogen mand. Skal vi så ikke bare danse? Skal vi ikke bare blive? Nu hvor aftensolen danser meget tæt med mit gardin, dette meget tynde panser, som har skærmet os
sødt og fint. Kan jeg se, at alting nemt kunne flyve væk? Nu kan jeg simpelthen ikke ud af vinduet igen. Har du lyst til at se min nye badeværelse? Ligesom huset, barnet og der gik. Så kom. Hvad siger du til at blive her, min ven? Bare et lille øjeblik. Det blik, som kan tage livet helt ind igen. Hvorfor i alverden tager vi ikke bare bussen, der går direkte ud i lufthavnen? Fordi vores taxa kommer der. Ej, ved du hvad, det er simpelthen for langt ud, det der. Det er ikke sådan en luksustur. Så tager vi op, og skal du også have noget at æde ude i lufthavnen, en lille øl og bølle og sådan noget. Ved du hvad, det er for dyrt. Jeg har lavet madpakker. Vent nu bare Det se. er hyggeligt, det her. Vent nu at se. Ej, det er løgn! Det er fantastisk. Hej så. Nej. Hey. Godt. Tillykke. Sara, hvad laver du med de pinde der? Det er bare en markering til drivhuset. Drivhus. Ja, det skal være lige her. Du vil da ikke have drivhus i forhaven? Selvfølgelig kan der have et drivhus i forhaven. Hvorfor skulle jeg ikke kunne det? Men Sara, du skal da lægge dit drivhus i baghaven. Jeg skal da lægge drivhuset der, hvor solen er. Du skal lægge det i baghaven, Sara. Hold nu op, ja. Du får da ikke en skid til at gro her. Sig mig gerne, hvem er det, der bor her? Dig eller mig? Ikke så højt. Hold dog op, Ja, de hører sgu da, hvad vi står og snakker. Ja, hvad så? Nu hvor andre mennesker lever i de stuer, jeg har kendt, og i natten visker ord, som jeg fandt på, kan jeg se, hvor lidt man har patent. Vi er sommerfugle vinger, vi er støv, man puster bort. Vi er alt det lykken bringer, og vi er her alt for kort. Bare et lille øjeblik, det blik som det tager at tage livet ind igen. Vi skal rundt en gang til, sving mig igen, ind midt i dansen, igen, igen. Nu vi har chancen, syng mig igen, ind midt i livet, syng mig, sving mig igen. Hvem ved, hvor vi skal hen? Jeg kan være dit trin, og du kan give dem mening. Hvis bare vi tør give os hen, så sving mig. For sent, nej, jeg rejser mig